Jeg hedder Christina Aros, jeg er foredragsholder og transformationsekspert, og så har jeg skrevet et par bøger, og den ene af dem er Fuck Flinkeskolen. Og jeg kommer til Ringsted den 29. oktober kl. 19.30 og holder foredraget Fuck Flinkeskolen. Jeg har lige et spørgsmål til dig. Tør du være grim? Det er måske et meget mærkeligt spørgsmål, men det er egentlig ret relevant, fordi tør du være dig? Tør du at vise alle sider af dig selv? Eller tager du så meget hensyn til, hvad andre mener? Hvis du har bare en lille smule af det her pleaser-gen, hvis du har en ønske om at få lidt mere balance, bliv bedre til at sige nej, så synes jeg, du skulle tage og kigge forbi og høre foredraget Fuck Flinkeskole. Jeg garanterer dig, at du går derfra med mere energi, og jeg garanterer også, og det lover jeg, at der kommer nogle overraskelser undervejs. Så du vil helt sikkert ikke gå glip af den her aften. Jeg vil i hvert fald glæde mig helt vildt til at komme til Ringsted, og glæde mig til at møde lige præcis dig, og det var den 29. oktober kl. 19.30. Vi ses!